Halløjsa, og velkommen til en ny. I dag vil jeg male en gennemløber igen. Den ganger vi op i en 18 grams i stedet for 13, og jeg vil male den i den der orange farve, som vi har set mig fange utallige fisk med, hvis I følger med i mine videoer. Så lad os starte med at få den her malet. Det første, vi skal have gjort, jamen det er jo, at vi skal have slebet det ned, ligesom vi har gjort alle de andre gange. Så jeg får stille og roligt slebet overfladen her ru. Det gælder jo ikke om at få slebet i bund. Det kræver kun lige, at man får slebet lige det værste overfladen af, så den bliver mat og får det her blanke look af. Hvis der er nogle steder, hvor man har slået malingen af for tidligere fiskeri, jamen så kan den lige få lidt ekstra der for lige at være sikker på, at man ikke har de her kanter. Oversiden og undersiden skal man også lige have taget her, og det gælder simpelthen bare lige om at få rubbet det her blanke lak af. Så det får man simpelthen gjort stille og roligt med simpelthen bare lige at nusse rundt. Jeg bruger 120 sandpapir. Det kan lyde groft, men jeg synes nu det er ganske udmærket og har ikke nogen problemer med det. Det har virket alle de andre jeg har lavet, og de fanger masser af fisk, som I har set. Prøv at gå ind og kigge i mine videoer, så kan I rigtig se, hvad de går og fanger. Jeg har i hvert fald masser af fisk på samvittigheden, så det er bare at komme i gang. Nå, nu har jeg fået det her slebet nogenlunde med sandpapir, så nu vil jeg lige tage en klud og få det blæst rent, og så er vi ellers klar til at få malet basefarven. Når den er slebet, og man lige har fået tørret alt støvet af, jamen, så er det jo bare et spørgsmål om lige at få den sat i holderen. Jeg kører jo stadigvæk på det her 1 mm rustfri stålvejer. Og som jeg fortalte tidligere, jeg har det lille håndtag, så når jeg skal male og arbejde med det, så kan man dreje rundt. Det første, vi skal have gjort, inden vi kommer maling på, jamen det er jo, at jeg skal have givet det primeren. Primeren, der gør jeg ligesom i de andre videoer. Jeg tager lige en lille gummihandske på min ene finger. Og det er simpelthen bare for, at jeg ikke skal bruge en hel gummihandske hver gang. Jamen, så har jeg jo 5 fingre. Jeg tager igen min sekundlim. Og det er simpelthen lige ud af landvejen. Man tager sin sekundlim. Lige duber stille og roligt på fingeren. Og så simpelthen bare lige får det kørt på her. Det er ikke fordi, der skal en pokkers masse på, men det er bare lige for at få lagt bunden her. Og sekundlimen gør simpelthen, at det maling, jeg lægger på bagefter, det har simpelthen mulighed for lige at bide fast. Og det er simpelthen for at få ordentligt fat i underlaget her, at man lægger det her på. Så lige sådan et par super tynde lag, så man er sikker på, at den maling, man maler med bagefter, det vil simpelthen blive hængende. Og når man lige har fået det gæt lidt, så bliver den blank igen. Men det skal man ikke være bange for. Det er simpelthen bare sekundlimen, der lige går ind. Og fingertutten her. Af med den og i skraldespanden. Fordi at, det trænger igennem på et tidspunkt. Og det er noget giftig stads, det her sekundlim. Så nu får den lige lov at stå og tørre 5 minutter. Så er airbrushen simpelthen loaded med hvide farve. Så jeg starter bare stille og roligt. Super tyndt lag. Ikke for meget af gangen. Simpelthen bare for at køre det rundt. Og sikre mig, at det får det her helt tynde lag. Hellere give det en 2-3 gange, end at simpelthen overmale det. Simpelthen lige så fint tyndt lag her. Så kan jeg lige få lov at stå og tørre første gang. Fik vi lagt et hvidt lag. Det får lige et ekstra lag om lidt. Jeg kan godt lide at lægge 2 tynde lag i stedet for et tykt. Så det får lige lov at stå og tørre 2 minutter. Får det et tyndt lag mere. Og så får det lov at tørre igennem. Og så ser I med igen. Så har den fået lov at tørre lidt. Og den er blevet super fin den hvide her.
Det næste, jeg skal have på nu, jamen det er den orange. Og den orange har jeg jo taget af fluorescerende gul og fluorescerende pink. Og dem har jeg blandet 50-50. Og det får jeg sådan en fin orange. Den er ikke varm orange, den er ikke hot orange, men det er sådan en mellemting. Og den er jeg rigtig glad for. Jeg skal lige have renset pistolen her fra da jeg havde lidt i sidst. Og det der gælder nu, jamen det er simpelthen at få malet overkanten stille og roligt orange. Ikke for meget og ikke for lidt. Simpelthen bare få gæt, så det stille og roligt ser fornuftigt ud. Stadigvæk beholde lidt af den hvide bund, så man har det her halv orange, halv hvid. Drejer jeg lige en halv omgang. Så får jeg gjort præcis det samme på den anden side. Sådan der. Simpelthen orange og hvid. Hvid bund, orange top. Og så er det jo bare et spørgsmål om lige at få vurderet. Jamen, har vi lige meget op og lige meget nede på den ene side her? Der er jeg nogenlunde halvvejs nede. Og hvad har jeg her? Jeg skal have en lille smule mere på den side her i forhold til den anden. Sådan der. Jamen, så fik man halv orange, halv hvid. Og det, der er kunsten nu, det er at lade den stå og tørre. Så vi simpelthen kan få det her farvelag tørret. Og så skal jeg jo have de sorte striber på toppen, som giver det her Fire Tiger look. Sæt det på øjen på. Og ja, så får vi jo simpelthen super fin gennemløber her. Men det er orange her. Får lov simpelthen lige at stå og tørre. Skal jeg lige passe på, med at der ikke kommer så meget på. Det var lige i overkanten. Sådan der. Det var bedre. Øjnene skal jeg på. Det bliver simpelthen de her naturtro. Og det er bare et spørgsmål om lige at få en lille kniv. Så kan man simpelthen lige tage øjnene af. Helt stille og roligt. Få dem lagt over på knivspidsen. Og så simpelthen her, hvor man mener, at der skal øjet sætte. Der får man simpelthen lige lagt øjet på. Jeg kan godt lide, at de kommer en lille smule tilbage på gennemløberen. Jeg synes ikke, det gør noget, at de sætter lidt tilbage, frem for langt fremme. Så det her synes jeg er helt perfekt. Så et øje mere på den anden side. Og lige lagt det over på knivspidsen her igen. Og så kigger jeg lige, hvor er det andet øje. Så jeg ligesom får alignet dem ud fra hinanden. Så kigger vi lige en gang her. Bum, får lagt øjet ned der. Skal en lille smule fremad sådan der. Den ligger ned der. Den ligger op der. Det er ikke helt skævt det her. Sådan der. Fik vi simpelthen lagt de øjne her på. Jamen, lad os få lagt lidt UV-coating på. Som I nok kunne se, så var der nogen, der jokede lidt med mig, sidst jeg lavede dem, at jeg måtte jo hellere få dem navngivet, så jeg kunne kalde dem Prys Fishing eller Prys Lure. Og det har jeg jo taget op. Som I kan se her, jeg har fået sat et lille skilt på, hvor der står Prys Lure. Og det har jeg jo gjort sådan bare lige sådan i spøg og skæm, fordi det synes jeg da egentlig var en meget sjov joke. Og så kan man sige, om det er en joke eller ej. Jeg synes faktisk, det er jo meget sjovt lige at sætte navn på det, man har lavet. Det er jo det halve af det. Så nu har jeg prøvet at lave sådan et par små skilte, så der står Prys Lure. Så hvis I en sjældent dag ser mig miste et navn, og finder det nede på kysten, jamen så ved I, hvor det kommer fra. Så Prys Lure.
Det må jeg hellere kalde den her Fire Tiger her. Men igen, som jeg fortalte tidligere, det gælder simpelthen om så stille og roligt at få kørt det her på. Simpelthen, som jeg har sagt før, I har altid i verden, og det er det her UV. Fordi at, det tør ikke, før det får, at det simpelthen får lys. På den anden side har jeg selvfølgelig kaldt den Prys Fishing. Det er fordi, jeg ikke ved, hvad for et skilt, der er pænest. Men det kan jeg jo så lige finde ud af, når jeg har lavet den her. Det er jo ikke meningen, at begge dele skal på, men nu skal jeg lige finde ud af, hvad for en af dem kan jeg bedst lide. Kan jeg bedst lide at kalde dem Prydes Lure eller Prydes Fishing? Det må simpelthen komme an på en prøve. Men nu er der i hvert fald kommet navn på dem. Så kan I synes, at det er noget pjat, og det er sådan lidt til grin, men jeg synes, det er en meget sjovt joke. Og fordi der er kommet navnskilt på, det tror jeg hverken de fanger bedre eller dårligere af. Det er sådan så bare lige en intern joke i mit grejfremstilling her. Der er så mange, der kalder deres arvne forskellige navne. Der er begyndt at komme så mange forskellige danske brands i forhold til at lave de her forskellige blink og gennemløbere. Det synes jeg er mega fedt, at der er en masse forskellige firmaer og navne, der begynder at lave det her i dansk produceret. Det er simpelthen mega fedt, at der simpelthen begynder at komme lidt på markedet, hvad det angår. Og jeg skal ikke begynde at lave noget. Jeg skal ikke begynde at konkurrere med nogen som helst. Jeg synes bare, det er mega morsomt, at jeg lige kunne sætte navn på mine lure her, bare for at drille lidt. Så det har jeg gjort. Og jeg tror sådan set, at jeg kommer rundt med coatingen nu. Jeg kigger sådan lige rundt og ser, at det hele det ser rigtig, rigtig fornuftigt ud, fordi det er super vigtigt, at man får gæt det rigtig første gang. Og det her, det ser altså det ser fint ud. Det ligner simpelthen ikke, at jeg har overset noget. Så jeg vil simpelthen sætte den ind i ovnen her, han har sagt. Det er jo ikke en ovn, men det er jo en lampe. Så jeg vil simpelthen give den noget lys. Bum. Og så gælder det simpelthen bare om at lige holde den her kørende i en periode. Stille og roligt dreje rundt her det første minut, som jeg har gjort alle de andre gange. Og så kan jeg bagefter, når det har fået det her minut, hvor jeg drejer rundt, jamen så kan det lige få endnu mere effekt på hver side. Men det første minut her, sætter jeg simpelthen lige og drejer rundt, og det er simpelthen bare fordi, at det her UV-coating, den skal lige ligge sig. Det skal lige hært op. Og det skal det nok gøre. Jeg kunne egentlig godt stoppe nu, men jeg synes, det er fint lige at sætte det her det første minut lige og give det en tur her. Og de der skilte, jeg fik sat på, det er da ikke helt tosset. De ser faktisk mega fedt ud. Og som jeg også kan se, det orange, jeg har malet på, det lyser helt vildt op. Også selvom jeg har, kommet det sorte striver henover. Det er simpelthen fordi, ellers vil det være for meget. Så får det simpelthen bare et minut her på hver side. Prydes Lure. Prydes Fishing. What not to like. Sprit ny blink. Klar til brug. Det er lækkert.